Hvis du har behov for at forlade et særeje, har du også behov for at forlade en ægtepagt. En ægtepagt er et dokument, der er skriftligt, og det skal også tinglyses. Der er fire gode grunde til og fire gode råd til at lave en ægtepagt, og dem får du her. Det første er, at ægtepagten beskytter din formue imod deling, hvis du gennemgår en skilsmisse og en separation. Det er meget andre ord med til at opretholde den formue, du kender, også hen over en skilsmisse. Den anden konsekvens, det andet gode råd, er, at en ægtepagt også faktisk kan virke som en fordel for den længstlevende i et ægtepar. Den længstlevende kan blive stillet væsentligt bedre ved en ægtepagt om særeje, end hvis den ikke var oprettet. Den tredje ting, du skal vide omkring ægtepagter, det er, at det kan omfatte hele din formue, eller også en brøkdel af formuen, og det er dig, der bestemmer, hvor meget den skal gælde for. Det fjerde og sidste gode råd til dig, det er også samtidig en lille advarsel. Der er rigtig mange muligheder for at finde blanketter på nettet omkring ægtepagter, og det er nemt og bekvemt at udfylde sådan nogen. Det er imidlertid min erfaring, at man skal have en grundig og en dyb drøftelse omkring konsekvenserne af, hvad en ægtepagt medfører, og derfor så bør man ret henvende sig til en erfaren advokat. Hvis du gerne vil vide noget mere, er du som altid velkommen til at kontakte os.